Så er vi i Marmaris i Tyrkiet sammen med Thisted FC. Det går ikke kun ud på fodbold, det går også ud på rigtig, rigtig mange andre ting. Ja, vi er nemlig på Hotel Blue Park, hvor Thisted FC bor under træningslejren i Tyrkiet. Forholdene er rigtig gode, og mens solen er til at titte frem, kombineret med hårdt arbejde på træningsbanen, så er det ikke dårligt med en swimmingpool. Men det var så at sige kun de unge, som sprang i vandet, og det har en af de mere erfarne spillere, Daniel Christensen, måske en forklaring på. De der såkaldte unge drenge der, de blev hurtigt træt i kroppen i løbet af ugen, så de ved, at de skal restituere noget koldt vand. Jeg har jo en ungdommelig krop, så jeg behøver ikke alt det der restitution. Jeg er klar hele tiden og frisk ben, så det skal jeg ikke tænke på, det der poolværk. Skal du slet ikke poolen? Det kan jeg da ikke afvise, men mine ben de er friske. Nu går jeg også under det gamle hold, ligesom Daniel han gør, så jeg har også gode ben. Daniel Christensen, han snakker jo altså om, at det er altså kun dem, der har, altså de unge, som har nogle lidt lette ben, der hopper i poolen, Søren Nielsen. Er du enig i den betragtning? Er det fordi, I er unge og måske lidt sværere end de stærke gamle? Jeg tror ikke, vi er svære. Jeg tror faktisk, det er omvendt. Men altså, det må Daniel selv lægge råd med. Det må Daniel Christensen selv lægge råd med. Hvis kameramanden han lige følger med mig, så går vi lige over til den næste herovre. Det ser jo ikke ud, som om de fryser særlig meget hernede. Men vi har i hvert fald lige en... er det ikke Jeppe Kirk? Jeppe Kirk, og kameramanden går også med ned her. Det er godt rent i Nederby. Du gør det altså godt i dag. Jeppe Kirk, hvis du lige vender dig om, og må kameraet også lige kigge ind til seerne her. Kan du lige prøve at komme lidt ind på, hvad det her vand gør ved dig at hoppe i? Først og fremmest så er det pisse svært at hoppe i, fordi det er så pisse koldt. Men derefter så skulle det være meget godt til de andre at restituere lidt, og jeg trænger bare lige til at få mit knæ kølet lidt ned. Vi skal altså have knæ kølet ned, men har det også noget at gøre med, at du måske skal vise dig lidt over for de andre? Ja, det er rent blær. Det er rent blær? Ja, over for dem derovre. Er du en af Paradise-drengene? Ja, 100. Så Nielsen, er du også en af Paradise-drengene? Det vil jeg sgu ikke kalde mig selv. Det vil jeg sgu ikke, men det vil jeg lade om at vurdere. Det er jo altså sådan, at det vil så Nielsen lade alle mulige andre om at vurdere Paradise-drengene. Det er ikke det, vi er ude i, men vi er ude i friske fodboldspillere, som gerne vil have en dukkert. Hvor er det fantastisk, også selvom det nu er blevet lidt overskyet her i Tyrkiet, men... Vi lukker i hvert fald ned fra swimmingpoolen del 1. Der kommer formentlig også en del 2 her i løbet af ugen. René Nederby, tak til dig, fordi du er kameramand. Sådan meget lige kort. Det der med at være kameramand, er det måske noget, som du skal til at gå nærmere ind i? Nej, det tror jeg ikke. Det er et utroligt hårdt job, men jeg synes, det gik rigtig godt. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at René Nederby han leverede et meget, meget stort stykke arbejde. Det var rigtig, rigtig flot. Så vi siger tak for hjælpen. Ja, selv tak.